Hvorfor vælge DPO-agent? Fordi løsningen er transparent. Whitepaper, Trust Center og teknisk dokumentation ligger tilgængeligt på dpoagent.dk. Der er intet gætteri eller falsk tryghed. Fordi DPO-agent bygger på en nøje udvalgt vidensdatabase, og kun den. Der er ingen opfundne svar og ingen usikre kilder. Fordi prisen er enkel. For omtrent det samme som 1 konsulenttime om måneden får I adgang for op til 5 brugere. Et godt svar kan spare jer for timer, nogle gange dage, med research, gennemgang og formulering. Og naturligvis, fordi DPO-agent skaber reel faglig værdi. Det vil jeg vise jer eksempler på i den her video. Læg mærke til, hvordan svaret er bygget op. Præcis efter juridisk metode. Først retsgrundlaget. Hvad siger GDPR artikel 9 og databeskyttelsesloven om biometriske data? Derefter formålet. Hvilke hensyn er reglerne sat i verden for at beskytte, og hvad skal afvejes? Og til sidst retsfølgen. Hvad betyder det konkret for jer med direkte kildehenvisninger til afgørelser fra Datatilsynet og EU-domstolen? Det her er ikke et generisk svar. Det er et fagligt funderet svar leveret på sekunder. På få sekunder har agenten gennemgået alle 3 aftaler og identificeret hullerne med præcise referencer til GDPR artikel 28 og de konkrete klausuler, der er problematiske. Og direkte i svaret ligger et mailoplæg klar til leverandøren. Det er timer sparet med et spørgsmål. Her har DPO-agent udarbejdet en struktureret opgaveliste klar til næste møde med udviklingsafdelingen. Proaktiv privacy by design for dag 1. Ikke som en eftertanke, der skaber ekstra arbejde for alle. Det er DPO-agent. Transparent, præcis og fagligt stærk fra dag 1. Se mere på dpoagent.dk.